jeg vil sige, som et lille land i en åben økonomi, der er vi jo i virkeligheden skabt til globaliseringen. Og på rigtig mange områder har vi jo en kæmpe optimisme og grund til optimisme i det globale paradigme. Her i Danmark har vi flere gange oplevet, at Dansk Folkeparti har leget med ideen om, at Danmark skulle forlade EU. Folkebevægelsen mod EU har nu det som officielt mål. Kan du se for dig, hvordan den her tanke om, at man take back control, som briterne talte meget om, at den kan tage fat i Danmark også? Altså, der er jo nogle enkelte partier, som argumenterer for det, ikke? Altså Dansk Folkeparti som det mest toneangivende. Jeg kan slet ikke se for mig, at Danmark skal komme i en situation, hvor vi skal melde os ud af det fællesskab, vi har i Europa. Og det er jo det, vi glemmer indimellem. Det er jo, at vi lever jo lige i øjeblikket i en verdenshistorisk undtagelsesperiode, hvor vi jo faktisk har, og det skal vi huske det perspektiv, hvor vi jo faktisk har fred på kontinentet. EU mellem globalisering og nationalisme. Det er, hvad jeg undersøger her på DK4. I næste udgave er jeg på besøg lige her i Politikens Hus, hvor jeg skal tale med chefredaktør Christian Jensen om, hvordan globaliseringen og nationalismen egentlig står i Danmark i dag. Jeg håber, I vil se med.